pige, altid så forskræmt. Vil være god, men det er ikke nemt. Og kongeriget er nu i klemme. Gode tider lette glemme. Tør hun stå frem og føre an? Vil hun kæmpe for sit land? Er hun mon den, hun ønskede hun ville blive? Jeg venter på den dag, når alting blomstrer igen, hvor solens lys bryder frem, og jeg forlader dette fængsel. Venter på den dag, og jeg håber jeg kan holde ud, holde stand og finde svaret på min længsel. Og for min indre ser jeg den jeg virkelig er. Har hun mon gemt sig der dybt i min sjæl? Ser jeg hende aldrig mere? Skal jeg blot spilde tiden her og vente på den dag? Hvis man ønsker noget nok, så skal man råbe op, så det giver ekko, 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 ekko. Lad stemmen leve.